Jeg er nødt til at starte med den beklagelige nyhed, at vores nyhedsanker, Kasper, desværre er gået bort i løbet af natten. Det er det, der sker, når du sniffer 21 gram kokain af. Sørg for, at det ikke er skåret med rottegift. Til vores første nyhedsindslag i aften vil vi bringe jer en oversigt over ting, der er sket i løbet af dagen. Hej, vi er nu i Musikhuset, og vi snakker med Mathilde. Mathilde, hvordan går det med kur? Jeg synes, det går ordentligt fint. Vi har styr på 4-5 sange, og der er ikke så mange flere. Jeg er meget fortrøstningsfuld. Okay, men du er solisten, ikke? Jo, i en af sangene er jeg. Okay. Jeg kan godt lide din Lebenstift. Den er så flot. Ja, jeg har lånt den af en polak. Vi sidder her sammen med Jakob, en af skuespillerne i stykket. Jakob, hvordan synes du generelt prøven går lige nu? Det er jo ikke, det er jo ikke Romeo og Julie, så ikke sådan synderligt godt. Så du konkurrerer lidt mod de andre, eller hvad? Altså, det er sgu ikke meget konkurrence efterhånden. Der er en klar vinder. Og vi stiller nu om til vores fantastiske korrespondenter, der står med breaking news. Breaking news. Vi står lige her med Mathilde, som blev smidt ud af kur. Hvorfor? Fordi jeg dissede dem. Jeg kom i bad standing, og jeg vil gerne sige undskyld til alle i koret og alle mine nærmeste. Det var ikke okay. Tusind tak. Og vores korrespondenter løber åbenbart ufattelig hurtigt, fordi nu står de klar med et interview nede fra Eirik. Vi står nu her med Eirik, som er på scenografiholdet. Og Eirik, hvordan gjør det? Hvordan gjør det? Jeg vet ikke, det gikk helt greit, men det kom noen flyvende hester i ene rommet. Nå vet jeg ikke helt hva som skjer, og nå står det noen 2 idioter og prøver å intervjue meg, så det er litt sånn problematisk å arbeide videre. Liker du katter? Ja, jeg liker katter. Liker du katter? Ja. Ja. Og nu stiller vi om til Peter, som leder efter vores skjulte kamera ved Pissefrøen. Velkommen tilbage til dagens afsnit af Skjult Kamera. Lige herovre ligger Ask, og jeg er spændt på at finde ud af, hvad der er sket siden sidst. Hallo? Ask? Hvad så? I morgen. Hvorfor fanden har Ask ikke ringet til mig? Nå, vi stiller nu om til Kender du typen? Velkommen til Kender du typen? I dag der er vi sammen med vores 2 livsstilseksperter, Lis og Røde. Hej. Wow. Og det er ikke bare livsstilsekspert, det er livsstilsekspert, modeguru og entreprenør. Hej Lis. Hej.
Skal I hilse lidt på hinanden? Er I klar til dagens udfordring? Ja, jeg vinder helt sikkert. Ham der, han kan ikke en skid, kan jeg se. Prøv at se det der lorttøj også. Altså, han var faktisk han led, jeg ikke indenunder. Hvad har du af forventninger til dagens person? Tror du, det er en mand eller en kvinde? Altså, jeg er helt overbevist om, at det er en mand, vi har inde på det værelse her. Man kan tydeligt se det på døren allerede til at starte på, så det er jeg ret overbevist om. Og med de ord vil jeg nu gå igennem den første livsstilsekspert. Nå, Ja. Altså, det er jo tydeligt at mærke, at først når man kommer ind på værelset, duften herinde, den er jo rigtig styg. Det er den sgu. Og farverne herinde, det er jo også rigtig mandligt. Jeg tror lige, jeg går over åbne vinduet, fordi det er satans klart, mand. For helvede. Yes. hvad kan du lugte? De lugter sådan lidt en blanding af mænd sammen. Ja. Nå, Har lugtet sgu lidt af pæk. Det kan jeg allerede sige nu. Det er sgu drengeværelse. Du kan også, de er sgu lidt metro, tror jeg. Jeg ser en hel masse sprut. Men det er sgu sådan noget bøgedrik. Det er sgu sådan noget farvet stof. Fy for satan. hvilken type mand drikker sådan en slags alkohol? Sådan noget der, det er metroseksuel eller en bagdørsindianer. Det er det, vi kalder der, hvor jeg kommer fra. De der bøgerøve. Så vi går over i snackskuffen herovre. Ja. Hvad ser du? Altså det første, jeg lægger mærke til, det er jo dem her. Det er jo de mandlige nødder, vi har her. De ser jo delikate ud, men det er jo til mænd. Man kan tydeligt mærke, at det her det er et mandligt værelse igen. Altså det er jo, det stråler mænd herinde jo, ikke? Jeg tænker, at jeg lige prøver at lægge mig i sengen, fordi tit så kan man tydeligt mærke, hvad for en slags person, der bor inde på et værelse, når man sådan lige har prøvet deres seng og sådan lidt. Så vil lige hoppe fra seng til seng, bare lige for at teste det, ikke? Så hvis jeg lige starter med at lægge mig i den her seng, altså man kan allerede se på sengetøjet, det er jo mandligt, ikke? Ja, der er i hvert fald ligget, jeg tænker en 80 kilo mand i den seng her, det er 100. Så kan vi hoppe over den anden seng herovre. Der er også en telefon med et hvidt cover. Det er flot. Det er det. Så prøv at lægge mig herovre. Ja, det er en lidt mindre mand, der er lagt her. Mand, der er lagt her. Det kan man godt sige. Jeg tænker en 65, nok en 67,5 vil jeg give den. 67,5 kilo mand, der har lagt den seng. Ja. Så har vi sengen. Ja, der er det blomster, det der? Det er 5 blomster. Nej. Der ligger også tøj. Det der er ikke også. Det er masterbed. Det der, de har deres freaky business. Fy for satan. Vi skal prøve at gå på badeværelset hurtigt. Ja. Så kan vi gå ud og kigge, hvad vi har herude, ikke? Og lyset er ikke engang tændt herude. Man kan allerede se, at de sparer meget på strømmen, de tænker meget på økonomien, fordi de har måske ikke så mange penge, de er måske studerende, ikke? Så lad os prøve at gå ud. Her har vi jo allerede noget Head and Shoulders. Det er jo det mænd bruger, ikke? Head and Shoulders. Hvad fanden, altså kvinder, de har jo ikke sådan noget her, vel? Så vi er jo 100% sikre. Hvad har vi ellers? Vi har lidt neutral showergel. Det er jo meget neutralt. Det kunne både mænd og kvinder bruge, så det indikerer jo ikke sådan vanvittigt. Jeg vil gerne have dig med ud en tur på toilettet en gang også. Det skal vi næsten også se. Ja, der er sikkert rigtig lækkert derude. Fortæl mig, hvad der falder dig ind. Der er jo, hold kæft, mange produkter. Jeg skal lige, der er lidt neutral. De tænker på deres krop. De skal ikke have for mange parfumer på deres lille bløde krop, som de har barberet hele vejen siden i metroseksuelle jo. Jeg har noget, det er olie. Det er også lidt homo. Power Bright. Ole Henriksen. Ja, det er Ole Henriksen, ikke også? Han er også bøgerøv. Det er jo klart signal. De er bøgerøv. B-skubber og ja. Må jeg gerne komme ud igen, fordi der er sådan lidt... Jeg føler lidt, at jeg bliver syg af at blive herinde. Så har vi været rundt i lejligheden, og vi er nået til afgørelsens team. Jeg står her med vores 2 livsstilseksperter, Røde og Lis, og vi skal til at finde ud af, hvem I vil gætte på. Har I et bud? Altså, jeg har været ret selvsikker om mit bud, og jeg tænkte over det, eller jeg fandt ud af det sådan 2 minutter efter jeg kom ind i rummet. Mit bud er Chalfe og Meit. Hvad med dig, Røde? Jamen altså, de er jo lidt B-skubber, bagdørsindianer og homorøve, bøgerøve, så Tobias og Isam. Vi ved godt alle sammen, de har noget sammen, så... nej. Det bliver Tobias og Isam fra min side af.
Om lidt vil aftens hovedperson træde ind ad døren, og så vil det hele blive afgjort. Nej, det vidste jeg godt. Det var sgu tæt Det var på. sgu bare- Det var sgu, det var, ja. Kan man gætte op igen? Ja. Nej, det tror jeg ikke. Jamen, jeg synes, I har klaret det godt. Jeg synes, I sagde nogle ting, som var meget rigtige. Det var lidt af en skuffelse, hva' gutter? Ja, Så jeg var tættere på end ham, kan vil du jeg sige. Ja. Altså, du giver din lille kvinde jo. kan ikke vinde hver gang. Nej. Sgu heldigt. Skal vi ud have nogle bajer? Ja, jeg tror, vi Ja, skal ud af. skal have nogle bajer. Fuck det her lortprogram. Vi har en kiks. Og nu stiller vi om til Mads smager dagens kage, uden Mads, men med Olivia. Hej Uli. Hej. Vi står her og er klar til at smage dagens kage. Jeg vil gerne høre, hvad synes du om den? Jeg synes, den er rigtig god. Det er kanelkage med en lækker glasur ovenpå. Svampet. Svampet, ja. Har du flere beskrivende ord omkring den? Den er blød, vil jeg sige. Den krummer ikke så meget. Spændende. Ja, hvis du nu skulle give den stjerner fra 1 til 10, hvor mange vil du så give den? 9,5. 9,5, det var mange. Ja, hvad ligger der til baggrund for det? Jeg kan virkelig godt lide kanel. Og jeg synes, det er virkelig lækker glasur. Skide godt. Jamen, har du nogle yderligere kommentarer ellers? Nej. Pissefedt. Jamen, så er vi jo færdige. Tak for i dag. Og nu stiller vi om til vores værpige, som tror, hun har sagt op, men jeg ved, hun er på kontrakt. Ja, og vi står her med værpigen, Siv. Og hvordan bliver vejret i morgen? Det ved jeg sgu da ikke. Altså, hvor fanden skulle jeg vide det fra? Altså, hvis du gerne ville have vidst noget, så kunne det være, du måske havde skrevet til mig i forvejen, så jeg måske kunne have tjekket min vejr-app, inden jeg kom her, og du bare stiller mig alle mulige spørgsmål. Altså, Jo, men du er værpige. Du skal jo vide, hvad vejret bliver i morgen. men hvor fanden skulle jeg vide det fra? Altså, det er derfor, jeg er vejrpige. Jeg kunne sgu da spørge mine folk, altså. Jeg gider ikke det her. Du afbryder mig midt i min frokost, altså. Jeg sidder inde i spisesalen, og jeg spiser fiskfrikadeller af mine venner, og du afbryder det. Det er uacceptabelt. Det må du meget undskylde, men du er værpige. Altså, du skal ligesom kunne svare på, hvad vejret bliver. Kan du så svare på, hvad er vejret nu her? Jamen, det ved jeg sgu da ikke. Altså, kig op i luften, der er overskyet. Altså, for helvede. Nu er det anden gang i den her uge, du får mig helt op i det røde felt. Altså, spørg! Spørg for satan! Spørg! Okay. Spørg nu! Hvad bliver vejret i dag? Jeg ved det ikke. Altså, du er kong Salomon, og jeg er Jakob Skomager. Jeg ved ikke, hvad jeg skal blive ved med at gøre, altså. Det er meget korrekt, Det fordi er anden gang i den her uge nu. Jeg gider ikke være med til det her mere. jeg betaler stadig din løn. Ja, men det er... Jeg går. Jeg gider ikke. Jeg går. Jeg gider ikke være med mere. Fucking lortet job. Det var så det, vi havde i den her omgang. Tak for i aften. Siv.